Hej og velkommen til den her video. I dag der skal jeg filme en tandbørste gulasås. Jeg står ude på toiletteren. Undskyld, fordi så er det ikke så dårligt, fordi jeg står ude på toilettet. Og lyden er måske heller ikke så god, fordi jeg står ude på toilettet. Så ja, jeg har selvfølgelig min sol på dig, og jeg har fundet ud af, hvad game betyder for resten. Okay, gå ind og slå det op i engelsk til dansk ordbog. Nu viser jeg, hvad man gør. Man tager sin tandbørste. Okay, vi har vores tandbørste som en kop her. Ja, det er flot. Og så tager vi en flot tandbørste. Min er så blå, fordi ja, det er fedt. Så har jeg den her Colgate. Jeg troede først, det var en Messi, men det var ikke. Ja, det er en Colgate. Whitening tandbørste. Nej, det hedder det ikke. Tandpasta. Så tror jeg, hvad putter du bare lige en strimmel på her. Sådan der. Se bare lige sådan, man gør det. Og så bliver jeg lige viser, hvad man gør. Så putter man lige vand på. Man skruer lige på vandet her. Så putter man lige vand på. Og så det er en god metode, man børster 10 gange herovre på ydersiden, 10 gange her på ydersiden, 10 gange her på ydersiden, 10 gange her på tyrefladen, 10 gange på tyrefladen, og 10 gange på hver tand på en baby. Og det samme gør det med nedermunden. Så ja, vi sætter 2 minutter på, og de starter nu. Nu er jeg nødt til chicken-flagen. Ja, det er super gay. Og ja. Og så er jeg klar til indersiden. Indersiden er jeg bare værre. Okay, det er godt. Rigtig god tænder, jeg skal lave det her. Så nu har jeg simpelthen brugt mine tænder. Så skal man lige huske at skrive dem. Samtidig næsten skiftet hver dag, så jeg prøver at gøre det, når man tørrer munden i den. Og så kan I se her, det skal jo være alle, tandbørsten af og af kanten. Og den skal jo vise det sådan her. Og det kan vi ikke have, så det skal vi lige vaske væk. Så tænder man den igen. Og så kører man sådan her for at få det væk. Ja, og
Hvis man nu er mig, så vasker man over fingre igen. Fordi jeg plejer så også at tisse, men det gør jeg ikke lige foran kameraet. Tænker jeg ikke. Så det her, det er faktisk lidt aftenrutine på noget, jeg har siddet for at bølge. Fordi jeg plejer først at vaske hænder, og så tisser jeg. Så nu skal man lige skure om det varme. Så skal den lige stå og køre, indtil det bliver varmt. Putter man lige lidt sæbe på hænderne. Kommer med sæbe, fordi at man skal være sikker på, at det bliver varmt igen. Og så gør du sådan her inden man fingrene, for at det bliver rent derinde. Så skubber du på oversiden. På indersiden. Money. Og her. Og tømmer fingrene. Det gør man sådan, at det er rigtig. Nu tror jeg, det er dejligt varmt. Så jeg skal bare have dejligt varmt set af. Det er dejligt varmt. Og så gør man lige her med sundheden. Fordi så er vi klar til det næste, som overtager toilettet. Og noget, der også er en rigtig god ting at gøre. Det gør jeg i hvert fald tit. Det er, at du lige tørrer håndvasken, så den ikke er våd til den næste. Det er ikke så lækkert, at den er så våd herovre, hvor man tænder på slukken. Det er ikke så lækkert, at man skal røre i derhen. Så slår man den samme igen. Og hvis I har set det nye Paradise afsnit, så er jeg glad for den at røre videre i den. Den her bliver Miss Paradise, så gå lige ind og se det på Viaplay. Det kommer ud omkring 6 hver dag på Viaplay. Nå, okay, det kommer ikke ud mandagen, det kommer ikke ud fredagen, og det kommer ikke ud lørdagen, og det kommer ud søndagen. Men det kommer ud tirsdag, og onsdag, og torsdag. Så ja, nu kan jeg afslutte den her video. Og det her, det var faktisk sådan lidt tandbørste, skorstrej, håndvaske, en håndvaskekursus noget. Så ja, derfor vil jeg gerne huske at like, abonnere og kommentere indtil flere videoer. Og hvis I synes, den er god, så må I meget gerne give et like. Nu afslutter jeg den her video som altid. Jeg tager den først op. Kan I se, hvordan jeg sparer nu? Jeg gør det sådan her.